som hedder Louise Narni. Der gik en tynd negermand i en mørk og skummel skov. Manden hed Louise Narni. Han var meget mystisk. Han hørte en hyggelig lyd, som sagde, au. Det var en meget klam og hyggelig varme. Nå, han gik stille og roligt videre. Han gik og gik og gik og gik og gik og gik og gik, og så holdt han pause. Og så gik han og gik og gik og gik og gik og gik og gik, og så holdt han pause til. Og så gik han. Til sidst opdagede han, at han bare kiggede væk. Han kiggede på sin tidsfulde skridttæller. Der stod 500.000 milliarder skridt. Så kom den meget klamme og hyggelige varulv igen. Nå, han gik stille og roligt videre. Så kom der en mikroskopisk mus fra den træk. Så løb han og løb og løb. Så løb Louise Narni. Han løb og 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 løb. Og så holdt han pause. Og så løb han og løb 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 og løb. Og så holdt han pause. Så gik han ikke. Og han gik videre. Så kom der en farlig og klam klovn med sin slimede blodige knive. Og så ville Louise Narni skræmme fra neger til plejeplads. Han løb hjem. Da han kom hjem i sit gamle rådne forfaldende hus, opdagede han, at han havde skidt i bogsen. Så det havde jeg tøsket.